Så blinker den. Det er godt. Ulrik, du er iværksætter. Hvorfor blev du iværksætter? Jamen det blev jeg, fordi det, der interesserer mig, det kunne jeg ikke få arbejde med nogen steder. Jeg har en livslang glæde ved de skjulte ting, det esoteriske, det hemmelige, det mystiske. Og jeg har så uddannet mig selv til at tage mig af folks problemer og rådgive dem og vejlede dem i selv at bruge de mystiske tarotkort, som er mit yndlingsarbejdsredskab. Hvorfor bor og virker du på Sydfyn? Jamen det gør jeg, fordi jeg flyttede herover i sin tid for mine børns skyld. Vi kom fra København, og de skulle have noget frisk luft. Og så jeg har boet her siden 78 og er rigtig glad for det. Og har flyttet rundt i området og har de sidste 20 år boet på Langeland og er meget lykkelig der. Hvorfor mener du, at Sydfyn er et godt sted at være iværksætter? Jamen der er mange netværk, der er mange... Jamen jeg vil sige, efter bredbåndet er kommet, så kan jeg jo arbejde hvor som helst. Og jeg plejede at køre land og rige rundt og stå på en sengekasse og fortælle om min hobby. Og i dag kan jeg faktisk sidde hjemmefra og lave det på nettet. Så i takt med, at jeg er blevet ældre og ikke har så meget lyst til at fare rundt, så kan jeg passe mit arbejde hjemmefra i smukke omgivelser. Hvordan har din kontakt til de lokale myndigheder været? Jamen, den har været fantastisk, fordi den har næsten ikke været der. Fordi jeg har ikke haft brug for det. Alting har fungeret lige fra day one. Tak. Yes. Prøv at du at trykke på